Jeg hader disse forpulede overgange. Jeg slog en fli af min sjæl i mørket mellem 6 og 7. I den afgrund mellem følelsen og tilstanden forstod jeg, at jeg ikke forstod, at intet ville vare for evigt. Vidste det godt, forstod det ikke. Imellem regndråbernes lange løb. Solskin i svøb. Som noget er noget, der var engang. Glider ind i en sang. Og sådan kyssede jeg dig en sidste gang på en fucking parkeringsplads i ghettoen og prøvede at bilde mig selv ind, at det vel ikke var så skide højtideligt. Men vi har sagt farvel, min elskede. Vi vil elske og elskes. Livet ud. Hud mod hud. Hud mod hud.